Hej, mit navn er Karl Jørgensen, og jeg står her sammen med Anders Brunvad, og jeg vil gerne lige stille ham nogle spørgsmål. Hvorfor har I bygget vindmøller i Indien? Fordi arbejdskraft er billigt dernede, og ja, og materialerne, de er billigere. Ja. Hvorfor lige Indien? Ja, men for at sprede vores gode ry, sådan så alle lande kan måske få vindmøller, og så kan vi producere energi i det lande, så ja, gør kendt, det kan man godt sige. Okay, i hele landet. Ja. Hvad koster det at bygge en vindmølle i danske kroner? Det koster cirka 3.500.000, sådan cirka, og det er uden afgifter. Hvor mange forskellige steder i verden har I vindmøller? Og ja, skal lige... Ja, i hvert fald mere end 65 lande i hele 5 kontinenter. Så det er meget. Det er rigtig meget. Ja, det er vi glade for. Altså. Grundlag Vestas, og i hvilke årstal? Ja, det gjorde Peder Hansen, og det var i 1945, og det var under navnet Vestjysk Skålteknik. Og dengang producerede vi hårde hvidevarer. Ja, så begyndte vi at producere landbrugsudstyr. Jeg fik så til at starte med at lave vindmøller. Ja. Yeah. Det gjorde oliekrisen i 1970. 70'erne der. Ja. Tak til Anders Brunvad for at komme herind, og jeg kan lige stille nogle spørgsmål til ham. Jamen, mange tak. Ses. Ses.